God dag og velkommen til elektroniktest. Det er Donny her, og jeg vil lige lave en lille unboxing af det her Platonic headset, jeg lige har fået ind ad døren her til morgen. Det er deres Voyager Legend CS-HL10 set. Og det er både til kontoret og bilen, og hvad man nu ellers kan bruge sådan et trådløst headset til. Jeg har tidligere været flittig bruger af deres gamle Voyager-serie. Jeg tror, det var de første, der kom ud, dengang det lige blev lavet. På det tidspunkt, der var jeg chauffør, og der brugte jeg det hver eneste dag, og jeg har aldrig nogensinde haft et headset, der har været så godt som det. Så derfor er det jo selvfølgelig med stor glæde, at jeg kommer til at teste det her igen. Når man åbner pakken her, så er der en hel masse quick starter guide, og ja, på forskellige sprog er det nok egentlig bare. Og så er der selvfølgelig en manual her. Og noget for safety her, kan jeg se. Det bruger vi som sædvanligt ikke ret meget tid på at kigge på. Så vil jeg lige pakke de forskellige ting op her. Sådan der. Kan vi lige smide dem her over kassen igen. Sådan der. Det består af en dockingstation her, som har nogle forskellige indstillinger her i bunden. Det er noget med noget lydstyrke og noget, der er måske en opringningstone, eller hvad man skal sige, på denne her. Og vi har en adapter her, som laver et almindeligt RJ45 om til et endnu mindre stik her. Og det er så garanteret til en telefon, at man kan sætte imellem her. Sådan at man kan tage telefonen igennem den her. Og til sidst af de løse dele her, der har vi så selve headsettet her. Og jeg må sige, at der er godt nok sket noget siden det første, jeg havde hjemme her, da jeg var chauffør, må jeg sige. Det her, det er en helt anderledes lækker kvalitet, det er lavet af, og det føles faktisk som om, at det her, det er metal. Men det er det nok ikke. Eller jo, det kan det godt være, det er det. Og så er der sådan et lækkert gennemsigtigt gummiørestykke her, som virker meget blødt. Der på den gamle, jeg havde, der var det en skumpude, som man kender fra de helt gamle in-ear høretelefoner. Bagpå, der har vi en, måske lidt svært at se. Skal vi se, om jeg kan få noget lys på det her. Der måske. Her har vi en volume op og ned, og vi har en tænd og sluk her, og en lille diode. Og hernede i bunden er der så selvfølgelig til ladestationen her, så man kan sætte det direkte her i. Skal jeg vende? Hvordan skal det vende? Det skal vende sådan der. Det skal måske bare stå sådan her. Kunne jeg forestille mig? Ja. Når det står der, så kigger vi lige på, hvad vi har af tilbehør her. Til en start, der har vi en lille USB-lader her, som det også bare kan stilles ned i. Okay, det er så faktisk med magnet. I kan se, at jeg kan hænge den her i. Så den sætter sig altså fast på, med magnet her på. En rigtig lækker lille ting. Og vi har lidt forskellige ørestykker her. Og her kan vi så se den her skumgummipude, som jeg snakkede om, der sidder på de ældre modeller. Og vi har en strømforsyning, kan jeg forestille mig. Ja. Og der er forskellige adaptere til. Og den var egentlig ganske enkel at klikke på. De skal selvfølgelig have den danske, eller EU. Og hvad har vi her i? Den her ser ud som om, at det er en rørløfter.
kunne jeg forestille mig, som kan løfte røret på telefonen. Ser det ud som om, der sidder en lille servomotor derinde i, lyder det som om. Så den her, den må altså kunne på en eller anden vis, som det også er vist her, så løfter den telefonrøret fra, fra telefonen af. Det var egentlig meget smart. Den løsning har jeg ikke set før. Der er lidt forskellige gummistykker med til dig. Og hvad har vi her? Der er lidt ekstra tilbehør til den her til at sætte på røret, tror jeg. Det skal vi nok finde ud af, hvad det her det er til, alt det her forskellige noget her. Det var så faktisk det, der var med i kassen her. Når jeg ser på det her sæt, så ser det jo meget avanceret ud. Nu kan jeg lige køre lidt ned her, så jeg kan komme lidt tættere på. Så det var meget avanceret. Der er rigtig mange ting. Og nu skal jeg selvfølgelig have skaffet mig en telefon, så jeg kan få prøvet de her ting af. Jeg synes da, at det virker rigtig spændende med alle de her funktioner, alle de her ting. Og det vil jeg gå i gang med at tjekke og teste og gøre ved, hvad jeg nu kan. Og så synes jeg, at I skal gå ned og kigge hernede under. Der laver jeg en artikel omkring det her sæt og prøver at forklare så godt med tekst, hvad jeg synes om det her sæt. Og måske kommer der også en video mere af, hvor jeg har sluttet det hele til. Det håber jeg lidt på, at jeg kan få lavet. Så jeg siger tak, fordi I kiggede med, og husk at følge med og subscribe vores YouTube-channel her, så I kan få endnu flere af de videoer, vi går og laver. Hver eneste gang, vi får produkter, så laver vi en ny video til produktet, og dem bliver selvfølgelig lagt op her, så I kan følge med, hvad vi laver. Tak, fordi I kiggede med. Hej hej.